Hej og velkommen til vores lille sponsoreringsvideo fra Suniverset. Som sagt fra Peter Carlson og Tulle Larsen. Det vi har fået sponsoreret, det er en slurm bar, som bruges til både frugtlevende insekter og geckoer. Der egner den sig også rigtig godt. Det man simpelthen gør, det er, hvis man for eksempel har biller eller geckoer, så kan man bruge det her billegelé, som man simpelthen kan sætte op i. Der er simpelthen udformet et lille hul oppe i toppen, hvor der så simpelthen er plads til den her billegelé. Og man kan selvfølgelig også tømme en boks for billegelé og så bare putte helt almindelig frugtmus i til dyrene. Vi har fået en anden lille ting af dem, og det er nogle små frø, og det er noget, der hedder blå banan. Og det er nogle, vi har tænkt os at plante, og så kan I følge udviklingen inde på vores Madsbesøgtics side, Facebook-side. Så, ja. Og som sagt, så er det her fra Suniverset. Gå endelig ind og like deres side og det hele. Og der vil selvfølgelig være et link til beskrivelsen af, der vil være et link til det her produkt, som I kan gå ind og bestille derinde. Det er skide funktionelt, og det får I selvfølgelig at se lige om lidt, hvordan det fungerer. Yes. Det er ned her. Så kan du stå der. Og så har de simpelthen fri adgang til den. Det kan den så ikke. Nej, det kan den så ikke. Men kronegeckoen er jo et natdyr. Så det gør den sikkert i nat, og så er den til fri benyttelse.